Han dels lært at springe super, super intens. Det er praktisk, og det er klog. Når jeg siger, at det er klog, så er det fordi, den ikke springer mere end det, den skal. Den springer 5 cm over. Og det er rigtig klog, for når det engang bliver 1,60 m, så kan det ikke nytte noget, man ligger en halv meter over.